Jeg vil lave julegavehård. Og det er ikke for at prale noget, det er bare sådan for at vise det. Yeah. Og nogle ting, jeg er rigtig taknemmelig for. Så lad os bare komme i gang. Okay. Jeg har fået 3 gavekort til Matas, og 2 til Randers Storcenter, og 1 til Randers By. Det startede til Randers By. Der har jeg købt den her. Det er sports underwear set. Skierne til. Og det er bare sort. Jeg er ikke sådan lige pakket ud endnu. Og the kids. Ja, men ja, det kostede 200 kroner. Og jeg havde gave på 200 kroner, så det var fint. Ja, og jeg er rigtig glad for at købe det. Og så havde jeg et gavekort, eller 3 gavekort til Matas. Jeg har ikke helt brugt dem alle sammen. Men jeg har købt for 450 kroner. Tror jeg nok det var. Ja. Nå, jeg kan starte med sådan lidt basic ting. Det er en TM-tape. Den store her på tilbud til 40 kroner. Så jeg brugte 40 kroner på det. Ja. Så det var den ene ting. Og så har jeg købt noget, som jeg virkelig glad for. En Real Techniques børste. Blush. Og den ser sådan ud. Og den er sådan voldblød. Den er virkelig blød, det er helt vildt. Men ja. Yeah. Den kostede 129 kroner. Ja. Så har jeg købt en mascara. Jeg har aldrig prøvet den her mascara, jeg har aldrig hørt om den. Men jeg synes, at den så god ud. Det kan vi ikke se. Men jeg synes, den så mega god. Og det er sådan, den går sådan nedefra, og så går den sådan op. Og så på den anden side sådan. Ja. Og den er mærket af L'Oréal Paris. Ja. Den kostede 80 kroner. Så det er overhovedet ikke dyrt. Yes. Og så manglede jeg virkelig en foundation, fordi den jeg købte i sommer. Der er stadig noget i, men jeg er blevet vinterbleg, så den kan jeg ikke passe med. Sådan i farven. Så nu har jeg købt den der. Og den er virkelig god til at dække. Det er helt vildt. Jeg har ikke rigtig noget på i dag, men ja, den er voldsomt god til at dække. Og det er Rimmel London. Lasting Finish. Ja. Hvad farve er den? Jeg mener, det var en 100. Ja, men den er mega god. Der kommer også en video senere i dag, tror jeg, hvor jeg laver et nytårs makeup look. Ja, fordi nu fik jeg ikke lavet en jule makeup look. Men så fik jeg købt den 007 for damer. Og den dufter mega godt. Det er helt vildt. Den dufter virkelig godt. Det dufter sådan lidt ældre damer, og så sådan lidt af teenager, sådan en blanding. Men den er voldgod. Og det var meningen, jeg ville købe parfume, men jeg tænkte, det er jo nok til 80 kroner. Og jeg vil gerne starte ud med den, før jeg køber parfume. Det var fordi, at jeg fik en prøve på den til min Matas-gave. Og jeg synes, den var voldgod, så ja. Ja. Købte jeg mere for min gave? Ja, det tror jeg. Så har jeg gavekort til centret på 400 kroner. Og der var jeg lige i H&M, og der købte jeg lige g-drink. Yes. Og jeg har intet problem med at vise dem, altså. Som nogle andre. En
Så sådan er vi forskellige. Jeg har et par i grå, og et par hvide, og så har jeg et par skrigende pink. Og de koster 50 kroner. Og de er pink, den kan jeg ikke vise. No. Men så købte jeg det, som virkelig, de er lækre. Det er dem her. What's små. Ja, det er det. De lækreste støvler. Og der får jeg, det er fordi, jeg skal til Norge. Og når vi ikke skal stå på ski, så er jeg nødt til at have nogle varme støvler. Og så anbefalede de dem her, og de er så lækre. Jeg vil allerede begynde at gå i dem. Og også bare snoren, det er sådan anderledes. Så det er bare sådan lækker. Og de kostede 300 kroner, så det var lækkert. Og så købte jeg sådan en her med til, så jeg skal spille på, for de holder længere og sådan noget. Det var bare lækkert. Så ja. Så det var vist alt det, jeg købte for min gavekort til min julegave, jeg fik juleaften. Jeg fik den her. Se det. Det er også den, I kan høre i baggrunden. Rasmus Seebachs nye CD. Og der er 2 CD'er i. Der er CD'en med alle de her sange. Og så er der en CD, hvor sangene fra juleønsket er. Så, ja. Men den er jeg glad for. Selvom jeg ikke havde ønsket mig den, men jeg har ønsket mig Rasmus Seebachs CD'er de sidste par år, så... Men jeg havde glemt at sende en ønskeseddel til dem, så det... Men jeg er glad for den. Så det er fint. Så fik jeg det der sæt. Spa Collection. Ja. Jeg har ikke brugt det, men det er body wash og en body lotion. Der er body wash i. Den her guløgnagtig gennemsigtig med. Og en body lotion. Og så er der sådan en sammen med. Ja. Jeg har fået en af mine veninder. Så har jeg fået en julegave af min lille søster. Hun er altså 3 år. Og der fik jeg den her perleplade. Den er flot. Ej. Ja. Og så fik jeg denne gave af min overdrevet dejlige kæreste. Ja. Og nede i den flotte kasse, der var sådan en her. Og så tænkte jeg ved godt, hvad det er nu. Og så åbner jeg den. Og jeg vidste godt, hvad det var. Altså ikke inden jeg åbnede den, men den er, jeg ved ikke, jeg prøver at tage den ud. Ej, jeg havde den på med at komme den i kassen, men jeg skulle den til. Kan du lige fokusere? Okay, nej, det gider du ikke, kan jeg godt fornemme. Den gider bare ikke fokusere. Nå. Men den er sådan mat. Okay. Den er mat herovre. Og så er der tre sten her. Jo, man kan fornemme det. Og så er den sådan sølv. Og det er ægte sølv. Så. Nå, men nu kan jeg godt tage den på igen. Og han har næsten lige givet mig en ring. Men jeg ønsker mig ringe. Sølvringen. Så. Og han har næsten lige givet mig den her. Men ja, han er sød ved mig. Så ja. Og det synes jeg. No. Så har jeg fået bukser. Bukser. Jeg elsker mig sorte bukser. Og de er så lækre. Og jeg skal ind og have købt et par mere. Fordi de er så lækre at gå i. Og det er højtallet, og de er indre sort. Jeg synes, de ser mega store ud, men så finder jeg ud af, at jeg kunne faktisk godt passe dem. Og det er en størrelse small, størrelse 30, men ja. Og det er Veomoda bukser, og jeg har aldrig gået i Veomoda bukser. Men jeg plejer at gå i Pieces bukser, men de er volddejlige, så jeg begynder at bukser i Veomoda, tror jeg. De er mega gode. De sidder bare perfekt med nummeren. Eller på røven. Okay. Ja. Til den sidste ting, jeg fik den her guitar i adventsgave. I
stedet for julegave, men jeg fik den i adventsgave. Første advent. Så jeg har ikke rigtig fået så mange adventsgaver, fordi ellers så dyre, efter jeg fik den her. Men i julegave fik jeg også denne her snor, dims, så man ikke skal, så man ikke behøver at sidde med for at kunne spille den. Men jeg fik også noget mere til min guitar. Jeg fik sådan en her. Det er sådan en, så du kan lukke et bånd. Okay, jeg gider ikke lide det. Men det er så man kan lukke et bånd. Så man kan lukke den her. I stedet for, at man skal holde sine fingre der. Så er meget nemmere at gøre sådan her. Men jeg er rigtig taknemmelig for mine ting, og jeg kan virkelig lide dem. Og jeg fik selvfølgelig også de her hjemmeputter. Bolddejlige. Jeg har ikke lige fået dem brugt endnu, men de er bolddejlige. Så tak fordi I gad med. Husk at like os. Og abonner, hvis I har lyst. Så